ครับอันนี้ธนากร2อ๋อครับหมู่บ้านถนนใหม่เนาะทําสะพานครับ Yes here good morning her fra Bangkok i Thailand og jeg skal lige en lille tur på tur i Khao San Road og der valgte jeg at lade være med at tage bilen så jeg har begivet mig ud på ryggen af en motorcykel her. Og jeg vil bare lige vise, hvordan trafikken her i Bangkok, den er, når man sidder bagpå en motorcykel her i Bangkok, i Thailand. En ganske almindelig formiddag, lige efter morgenstunden her. Det hele det foregår i den forkerte retning, kan man se. Vi kører kun i den forkerte retning. Altså, de er sindssygt ligeglade. Så det er bare om at følge med. Vise respekt for hinanden, og så er det bare fremad. Ja, de vil lave en ny motorvej. Så det foregår på stolper. Og så noget nyt, der er godt af. Det gode ved en motorcykel er, at man kan lige køre udenom her. Så snupper man lige hele køen her.